Jacobsen lidt svært ved at komme til den. Og så bliver det lige straffet med det samme. Der er ikke dømt frispark. Delaney har den op i krogen, og FC København foran med 1-0. Jørgensen, og så skal der åbnes i højre siden. Santin kommer til. Han skal have den lige præcis i det her sekund. Han får den perfekt. Og mellem benene på Jesper Hansen. Dejlig kontraangreb af FC København. Super aflevering, der lige falder frem til ham. Jørgensen, han kigger op. Får den ind i det her område. Lidt en halvkikset clearing fra Delaney. Og her sætter han altså speed. Ser Santin helt ude til højre. Og lige på det rigtige tidspunkt. Og selvom Mentilica er altså en hurtig spiller. Beckmann, der tager den, og det er et godt forsøg igen. De er farlige på de her. Det er indiskutabelt. Ja, den dykker til sidst, men den er knaldhårdt sparket også. Og overlægger det igen. Kysser lige overlæggeren til sidst. Godt spark med indersiden. Den eneste er godt til værs. Har også en god kvalitet i hovedspillet. Vi har set hele den her sæson. Der er Jørgensen. Lars Jacobsen hætter den. Oha, drop, og der 3-0 Santin. Det er ikke Jesper Hansens dag. Anden gang, han fumler med bolden over et store Champions League-profil hos Nordsjælland. Ja, ganske enkelt sæbe. Nogle gange små sæbe i hans handsker i pausen. Ser det ud til. Synd for ham. Og ham her kollegaen, jamen der er ikke den store medfølelse selvfølgelig i nuet. Ja, det er godt. Lars Christiansen, rigtig godt skud. Og straffespark, synes jeg. Nej, jeg tror, den er god nok. Gundelak, som bliver fældet her. Stadsgaard, også en tidligere Nordsjællandsspiller, laver så lige en dumhed her. Og spørgsmålet er, om Stadsgaard, han kan overleve den der. Ja, men ja, det er skidt senere. Michael Johansen, der altså er kendt som en dommer, der ikke er bleg for at give kort. Ja, det ser faktisk ikke ud, som om der er den store kontakt. Og den er altså dømt. Det kan der ikke lave sammen på. Og Beckmann, der scorede for en uge siden mod Brøndby, kan gøre det måske igen. Det kan ikke. Jo, det kan godt. Med lodder og trisser reducerer han til 1-3 her hos en Kim Christensen, der plejer at være stærk på de her straffer. Han har faktisk reddet 5 ud af de foregående 12, der er taget imod ham i ligaen, og her var han lige ved at få nummer 6. Manden er altså begik straffespark mod Chelsea, og nu scoret på et af slagsen. Jesper Hansen, fansene nede i den ende, lægger voldsomt pres på en mand, der har fejlet et par gange i den her kamp, FC Nordsjælland målmanden. Jørgensen får den tilbage fra Vingård, skal smække den ind med det samme. Cornelius stiger til værs, og selvfølgelig er det ham, der scorer den her kasse. Formentlig den sidste i 2012. En mand, som har stjålet fuldstændig fansenes hjerter. Et mål, der minder lidt om dem, som Damien Døje scorede, da han var i klubben. Men Cornelius, med den her scoring, bliver han den første FCK'er, der scorer over 13 mål i en efterårssæson. Santin og en Døje har tidligere været op på 13 i 2010-sæsonen.